Så er det tid til at sælge fyrværkeri. Den her film er lavet til jer, der sælger og håndterer fyrværkeri i forbindelse med nytåret. Vi er som vanligt på arbejde mellem jul og nytår, og vi kommer måske forbi jeres salgssted for at se, om I overholder de vilkår, der er stillet i jeres tilladelse. Filmen her viser nogle af de ting, vi oftest støder på, når vi er på fyrværkeritilsyn. Så se med og bliv klogere, og lad det blive en god oplevelse for alle. Noget af det første, vi vil spørge om, når vi kommer på tilsyn, det er jeres egenkontrolmappe. Og egenkontrollen, den skal udfyldes hver dag, inden man åbner salgsstedet. I egenkontrollen kvitterer man for, at man ikke opbevarer mere fyrværkeri, end der er tilladt, at salgsstedet er indrettet efter de tekniske forskrifter og har korrekt brandslukningsmateriel, og at lokaler og containere, der bruges til opbevaring, er indrettet efter forskrifterne. Når vi snakker om korrekt brandslukningsmateriel, så mener vi enten en trykvandslukker, en spandesprøjte eller en slangevinde. Husk i øvrigt, at udstyret skal være frostsikret, hvis det står ude, og så skal det være frit og let tilgængeligt og afmærket med et skilt. Noget af det, vi ofte ser, er, at man glemmer skiltet med en angivelse af, at der er tale om et fyrværkerisalgssted. Og man har heller ikke et skilt, der angiver, at der er forbud mod rygning og brug af åben ild. Og så ser vi ofte, at man opbevarer mere fyrværkeri, end der er tilladt, og det må man ikke. I et salgssted i en bygning må man have 12,5 kilo nem inde i bygningen, og 5 meter fra de her 12,5 kilo må man have 12,5 kilo nem af fyrværkeri, der kan sælges ved selvbetjening. Har man et tilstødende lokale, så må man under visse forudsætninger opbevare op til 25 kilo nem i det her lokale. Har man et salgstelt, så må man have 50 kilo nem i alt. Fyrværkeri, der ikke kan sælges ved selvbetjening, altså de udstillingsmodeller, du har af det store fyrværkeri, skal være markeret som dummies. Det skal være en dummy, så publikum kan se, at der ikke er tale om et stykke farligt fyrværkeri, men blot en model af det, man kan købe. Det betyder også, at krudtladninger og tændsatser skal være fjernet helt fra fyrværkeridelen. Det kan altså godt blive ret koldt i sådan et midlertidigt salgssted her. Men der er en regel om, at sådan nogle varmekilder, de skal være mindst 2 meter væk fra fyrværkeri. Og det skal de for at forhindre antændelse af emballagen og fyrværkeriet, der er inde i kassen. Mange af jer har tilladelse til opbevaring i containere, som dem I ser bag mig her. Containere, hvor der kan være 190 kilo eller 380 kilo nem, har nogle særlige foranstaltninger, og dem skal vi lige se nærmere på nu. Inde i containeren er der et udslømningsgitter, som er det her. Og udslømningsgitteret, det gør, at skulle fyrværkeriet blive antændt inde i containeren, vil det ikke springe ud af containeren ved en eksplosion. I forbindelse med udslømningsgitteret har man det, man kalder for en sigtelinje. Sigtelinjen, den går mellem hjørnet på gitteret og hjørnet på døren af containeren. Linjen, der bliver dannet her, danner et sikkerhedsareal, hvor der i det område, hvor jeg sidder, ikke må opbevares fyrværkeri. Når du opbevarer fyrværkeri i containeren, skal der være mindst 1 meter fra opladet af fyrværkeriet til sprinklerhovedet eller sprinklerdysen, der er i containeren. Og det skal der være, for at vandet kan blive spredt over hele containeren, hvis anlægget aktiveres. Det fyrværkeri, man opbevarer i containeren, skal være pakket i korrekte kasser. Kasserne her er lidt mere hårdføre end en almindelig papkasse, og de beskytter fyrværkeriet mod antændelse, hvis der skulle ske en brand inde i containeren. Derfor er det også vigtigt, at når man har været ude at plukke en artikel, som man skal have udleveret, så skal man lukke kassen igen, når man har taget artiklen op. En vigtig ting, vi lige skal huske inde i containeren, det er også, at containeren er til oplag af fyrværkeri, og den må altså ikke bruges til affald fra f.eks. emballagen fra det fyrværkeri, man har solgt. Når vi har hentet fyrværkeriet ud af containeren og skal op og udlevere det til kunden, så skal vi lukke døren i containeren efter os. Men det er ikke nødvendigt, at vi låser containeren før til fyraften. Værsgo.
Og det var egentlig det, vi havde valgt at vise i den her film. Tak fordi I så med, og rigtig godt nytår til jer.